Bastion i det sydlige Afghanistan. Her boede og kæmpede danske soldater mod Taliban fra 2005 til sidste år. Alt udstyr, våben, maskiner, køretøjer, boliger og hospitaler skulle fragtes til Helmand-provinsen. Det er reservedel til køretøjen derude. Det er pakkepost til soldaterne. Det kører vi så til Karup, og så går det med fly ud i næste uge. En stor logistisk udfordring og en opgave, der skulle løses på bedste og billigste måde. Det er jo ikke sådan, at vi svømmer i ressourcer i dansk forsvar, og derfor så prøver vi at være innovative og finde en god og en effektiv og billig løsning på de udfordringer, vi har. Omkring årsskiftet 2008 til 2009 skulle forsvaret indgå en ny aftale om transporten til Helmand. På det tidspunkt var verdensøkonomien i frit fald. Den amerikanske investeringsbank Lehman Brothers er gået konkurs med en gæld på $613 milliarder. Det, der er nogen kaldes verdens største krak, og den baserende finanskrise trækker også spor i den danske økonomi. Ingen havde fantasi til at forestille sig, hvordan priserne på alt fra aktier til boliger, og i dette tilfælde flytransport, ville udvikle sig i fremtiden. Men forsvaret havde brug for transportflyene. Ikke alene skulle der flyves materiel til Afghanistan, vi har også forpligtet os i forhold til NATO. Der skal altid stå fly klar til at rykke ud til verdens brandpunkter. Finanskrisen gjorde dog, at forsvaret skulle se sig godt for, siger Jakob Pedersen, der er ekspert i luftfart. Alt hvad der kunne binde og varme af advarselslamper burde blinke i begyndelsen af 2009. Der var en sigtbarhed på nærmest 0. Det var meget svært at få øje på, hvor langt skulle verdensøkonomien, hvor langt skulle fragtmarkederne ned, hvor dybt blev krisen, hvor lang tid ville den vare. Men ifølge viceforsvarschef Per Ludvigsen havde forsvaret helt styr på situationen. Vi har lavet markedsundersøgelser, hvor vi har afdækket markedet, så vi gør vores indhold. Så i marts 2009 indgik forsvaret en kontrakt med et australsk flyselskab. En aftale, der fik navnet Luftark. Det kostede 118 millioner kroner om året i 4 år at leje flyene. Men derudover kostede hver flyvning et beløb. Prisen blev låst fast